Game or not? Hygge aften. Det her, det er salat. Minus 11. London. Og så var det mandag igen. Hallo. Hej. Ja. Nej, jeg skulle Sprite. Hurra. Søndag. Go web, go. Ja, tillykke til Frida. Hej. Jamen, det havde de gør det her. Chicken salsa uden ost og... Hej. Hej. Kom nu. IKEA søndag. Nej, øre. I made those for you. Yeah, man. Hi, Emma. Må vi ikke gøre det der? Mini-Iron-Man-triathlon. Så lad os håbe, han ikke er...
Ej, hvor meget. Papillon betyder sommerfugl. Hej, video of day. Ja, tak. Det er faktisk godt lov til at gå rundt. Du vil ikke have jer. Ikke særlig opstillet skål. Yes, sir. Yes.